forbindelse med mit indlæg omkring klassikere og litterære værkers tidsalder og den periode, de er fra, der har Rikke fra Paperback Castle spurgt, om jeg ikke kunne tænke mig at vise nogle af mine yndlingsklassikere. Og det vil jeg selvfølgelig gerne. Så i den forbindelse så har jeg forsøgt at begrænse mig og finde et udsnit af dem, som jeg holder mest af. Og som jeg vil gennemgå og fortælle, hvorfor det er mine yndlingsklassikere. Den første, jeg vil vise jer, er nok også en af dem, som er ældst, som har været mine yndlingsklassikere i længst tid. Det er Lewis Carrolls Alice in Wonderland og Through the Looking Glass. Og det er en historie, jeg har kendt siden altid og vokset op med, og den har virkelig præget min glæde for litteraturen, og specielt den klassiske litteratur. Så det er en bog, der har været meget skelsættende, og det er den klassiske fortælling om Peter falder ned igennem et kaninhul og følger det Peter Kanin gennem eventyrlandet, hvor der sker en masse skøre ting, og hvor hun møder en masse finurlige størrelser. Så det er en bog, der har været rigtig skelsættende, og som jeg selv den dag i dag søger tilbage til, hvis jeg har behov for noget eskapisme. Dernæst så vil jeg gerne vise jer en forfatter, som jeg er helt vildt pjattet med, og som gjorde det rigtig svært at udvælge en, som er min yndlings. Egentlig ville jeg have vist jer Great Gatsby, men nu får jeg lov at se den her. Jeg kan simpelthen ikke vælge mellem F. Scott Fitzgeralds bøger. Jeg elsker det virkelig, og det her det er bare så fint en udgave med rigtig mange detaljer, og jeg elsker hans bøger. Han er virkelig et billede af ham. Han skriver virkelig godt, og jeg elsker bare hans bøger, og også fordi det handler om 20'erne, og specielt Gatsby, som mange også kender, som handler om den her unge mand, som virkelig forsøger at oppe sig i status ved at gøre, som overklassen har gjort. Han forsøger at gå på de rigtige skoler og klæde sig rigtigt og få penge og store biler, og uanset hvor meget han stræber efter det her, så opnår han det bare aldrig, fordi han ikke er født ind i det. Og det er helt sikkert en af mine yndlingsfortællinger, og generelt bare Tales from the Jazz Age. Jeg elsker det virkelig. Og det er jo også igen historier, som jeg vender tilbage til, fordi de rører bare et eller andet i mig. Jeg kan ikke rigtig finde argumenter for, hvorfor de er så gode. Det er en tidsalder, der interesserer mig, og jeg synes, at Fitzgerald han skriver helt vidunderligt, og han er så velformuleret, så det er derfor, jeg blev ved med at give læse hans værker. Den næste bog, jeg vil vise jer, var også rigtig svær at udvælge, fordi det igen er en forfatter, som jeg holder utrolig meget af, og som har skrevet et utal af bøger, så det er virkelig svært at begrænse sig. Men Tolkiens Ringenes Herre og Hobbiten er nok dem, som i hvert fald nogle af de klassiske værker, som betyder allermest for mig. Og så er jeg ovenikøbet fantasy, og mange kender historien om Frodo, der finder en ring, og hvordan skal destrueres, og så hans lange rejse til, hvordan det finder sted. Hobbiten handler selvfølgelig om hans onkel, som første gang finder ringen på et eventyr, hvor han skal forsøge at vinde dværgenes land tilbage i deres kongerige for en pengebegærlig drage, som har ødelagt byen og har nu indrettet sig på slottet i skatkammeret. Og som det også lidt har fremgået på bloggen, så er Tolkien også en forfatter, som jeg generelt bare er virkelig, virkelig fascineret af, fordi han indlever sig så meget i sine værker, og man er slet ikke i tvivl om, at alt det, han skriver, det er noget, han på en eller anden måde har set. Han har været ude at studere hvert et træ, hvert det eneste blad på det, for at finde ud af, hvordan det er sat sammen, for på den måde så at viderelevere det til læseren. Det er så detaljeret, og alligevel så får man som læser stadigvæk lov til at udfylde hans værkers tomme pladser. Jeg synes virkelig, det er flot. Så det er også bøger, jeg vender tilbage til, specielt hvis jeg har behov for noget eskapisme i hverdagens trivialitet. For at gå over i noget, som er virkelig gammelt,
så har jeg en fascination af russisk litteratur. På samme måde som jeg har det med fransk litteratur fra 1800-tallet og 1800-tallets litteratur i England. Men en af dem, som jeg virkelig holder af og virkelig godt kan lide at genlæse og fordybe mig i, som er meget kompleks samtidig, er Dostojevskijs Crime and Punishment. Det er en tragisk roman, som handler om at vælge mellem at sige sandheden eller leve videre på den løgn, man har fået etableret sig. Og selvom det lyder meget lige til, så er vejen dertil, som det også vil fremgå af romanens længde, den er altså ikke så lige til og så simpel. Og jeg holder virkelig af Dostojevskijs måde at skrive på. Han er meget tilbøjelig til alt muligt udenomssnak, men det er han godt selv klar over, så siger flere gange, at nu skal vi altså tilbage til det, som er hovedpointen. Der er helt vildt mange interessante karakterer i, og hans værker er enormt psykologiske, og det kan jeg virkelig godt lide, specielt til at betragte, hvor nu de er skrevet. Og jeg kan ikke huske, hvornår den er fra. Den er vel fra 1800 og noget. Nej. Men det er i hvert fald en roman, som jeg er helt vildt betaget af. Generelt så er jeg også fascineret af Dostojevskij, sådan overordnet. Så det er også en bog, jeg genlæser, og som er blandt mine yndlings. Så har jeg en række kortere romaner, som jeg er mindst lige så glad for, som for de lange, jeg har vist jer. Den første af dem er Gustave Flauberts Madame Bovary, som er en helt fantastisk historie. Utrolig kort, som handler om Emma Bovary, som gifter sig med en mand, der viser sig at være noget af det mest kedelige og intetsigende. Og fordi hun læser rigtig meget kærlighedslitteratur, så bliver hun enormt fanget af den her uopnåelige kærlighed og mændene i hendes litterære romaner. Og hun begynder at indlede forskellige affærer med mænd, som ikke ligner hendes egen mand. Og det er selvfølgelig skandaløst, fordi hun er kvinde, og på det tidspunkt, den er skrevet 1800 og noget formentlig. Det var selvfølgelig enormt upassende, og det er også derfor en roman, der har vakt enormt meget opsigt. Men det er også en roman, jeg holder rigtig meget af. Jeg kan virkelig godt lide Flaubert. Han er detaljeret på en måde, som godt kan virke lidt trættende, men fordi bogen er kort og så interessant og enormt intertekstuel, så fanger den bare et eller andet ved mig. Måske at der er noget litteratur i litteraturen, det synes jeg er enormt fascinerende. Bøger om bøger og læsning om læsning. Så det er også en bog, jeg finder meget til. Så er der også en bog, som jeg for nylig har anmeldt på bloggen, og som jeg har læst. Genlæst for nylig i forbindelse med Readathon. Og det er The Picture of Dorian Gray af Oscar Wilde. Igen, det er også en forfatter, jeg er helt vildt fascineret af, fordi Oscar Wilde var queer, hvilket vil sige, at han var sådan en atypisk størrelse og homoseksuel. Men han var hudløs ærlig, og han var meget imod trivialiteter og traditioner, og han gjorde meget i at bryde med alting. Og så skriver han helt vidunderligt. Han skriver om det morbide og det væmmelige, og så er det alt, altså det her er jo lidt en gyserfortælling, men den er ikke gys i forhold til, at der er overnaturlige elementer eller den slags. Det er mere det er sådan det uhyggelige i forhold til det menneskelige, til det psykologiske. Og det er næsten det værste, fordi på en eller anden måde, så kan man, hvis ikke relatere til dem, så kan man forholde sig til det, frem for hvis det var en bog som Dracula, som netop har noget overnaturligt i sig. Det her, det handler om mennesket, og det er virkelig uhyggeligt. Og jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg har sat en masse små sedler i for at markere virkelig gode passager, fordi der er simpelthen så mange, og det er en bog, jeg virkelig elsker, og som jeg genlæser i hvert fald en gang om året, hvis ikke jeg kan slippe afsted med flere. Så Oscar Wilde er også en forfatter, som virkelig har fanget min interesse, hvis forfatterskab, som jeg glæder mig til at skulle dykke yderligere ned i. Det ser jeg rigtig meget frem til. Mange af de, som kender mig, som måske ser med lige nu, de vil måske undre sig over, hvorfor jeg ikke har vist noget Jane Austen. Det kommer nu. Fordi Jane Austen er nok den kvindelige forfatter, som
fascinerede mig allermest. Og det er ikke på grund af, at hun skrev historier om kærlighed og happy endings og sådan. Jo, selvfølgelig er det også en del af det, men det er ligesom meget det satiriske og hendes evne til at formidle sig og formulere sig. Jeg synes, hun kunne virkelig et eller andet på sådan et roligt og simpelt niveau. Måske også derfor, at der er nogen, der har svært ved at komme ind i hendes fortællinger, fordi at de måske ikke er så handlingsprægede. De kører meget stille og roligt, og jeg er lidt handlingsnation. Og så skulle jeg selvfølgelig udvælge en bog, som er min yndlingsdiagnosen, og det er virkelig svært, fordi en bog som Stolthed og Fordom, som nok de fleste kender, er en bog, jeg har læst siden jeg var 13 år og frem til i dag. Men selvom det er den, jeg har læst flest gange, efterfulgt af Sense and Sensibility, så har jeg, siden jeg gik på biblioteket for en del år siden efterhånden, og gik ned for at låne Stolthed og Fordom, så jeg, hvor mange bøger hun reelt havde skrevet. Jeg blev enig med mig selv om ikke at låne Stolthed og Fordom, men faktisk at dykke noget mindre i hendes forfatterskab. Og der tog jeg en bog med hjem, som kom til at betyde rigtig meget for mig. Og det er Persuasion, eller overtagelse. Og det er nok ikke den Austen-bog, man skal starte med, fordi at den er lidt atypisk for Austen. Det er hendes sidste roman, desværre. Den er noget mere mørkt fortalt og dyster. Uden at være uhyggelig. Det er ikke ligesom Oscar Wilde's Dorian Gray. Den er mørkere i sin fremtoning og i sit udtryk end for eksempel Stolthed og Fordom, eller Fornuft og Følelse, eller Emma, eller de andre. Og jeg er virkelig kommet til at holde af den her. Den er også helt utrolig kort, og desværre kan man selvfølgelig sige, hvis man holder meget af den, og bare gerne vil have mere. Men det er virkelig en velfortalt historie, og jeg holder simpelthen så meget af den, og jeg bliver helt varm om hjertet bare at tænke på den. Så det er virkelig også en bog, som jeg finder tilbage til flere gange, og ikke kan holde mig fra at læse. Jeg synes, den er virkelig fantastisk, og jeg kan kun anbefale den. Måske ikke, hvis man aldrig har læst Austen, men hvis man har et kendskab til Austen, så synes jeg helt sikkert, at man skal læse Persuasion. Den er virkelig, virkelig god. Og så flot og smuk og sørgelig, og den kan det hele. Det er virkelig en god roman. Det er naturligvis ikke alle mine yndlingsbøger. Det er kun inden for klassiske genre, og når jeg har afsluttet den her video, så finder jeg sikkert en bog mere, som jeg burde have vist jer, men dem jeg nu har vist jer er dem, som jeg i hovedtræk vender tilbage til at genlæse og finder lige så stor glæde og fornøjelse i at læse på ny, og hvor jeg hele tiden opdager noget nyt, og uden at det ødelægger fortællingen for mig. Jeg synes stadigvæk, den er vidunderlig, og jeg synes måske sågar, at den bliver endnu mere vidunderlig af at finde de her nye elementer eller sider af bogen. Og det synes jeg også bare vidner om, at så er det en rigtig god bog, hvis man kan have det sådan med den. Og så det er de bøger, jeg havde at vise jer. Så kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre, hvad I har af yndlingsklassikere, og hvad er det for nogen, I vender tilbage til. Det er uanset om det er Alice i Eventyrland som børnefortælling, eller om det er Persuasion, som nok er mere en voksenroman. Så jeg super gerne høre, hvad I genlæser af klassisk litteratur, og hvorfor det er jeres yndlings. Og ellers så må I have en god weekend, og forhåbentlig få læst en masse. Det håber jeg selv på at få gjort, så I må have det rigtig godt. Hej hej.